Danish Dynamite starter i dag i København, hvor der er fuld fart på Jeppe Kaufmann og hans au pair-dreng Chin. Faster, Chin! Faster! Yes, mister! Jamen, jeg skal lave en fremvisning i dag af en lejlighed. Det er ikke mange lejligheder, jeg har i København, og det er der en grund til. Det er fordi, at de ikke er fede nok. Jeg begynder at komme for sent. Jeg gider ikke være ham, der kommer til tiden, og så kan jeg risikere at vente. Jeg kunne lave alt muligt andet i stedet, for jeg kunne knippe, jeg kunne spise, jeg kunne få den suttet af i Beirut. Det er lige meget. Jeg gider bare ikke, men... Yes, han står der. Perfekt, perfekt. Park her. Her? Yes. You get out of the car while it's rolling. Out now. What about the rims, Mr. Fuck the rims. Det er lige meget. You turned off the engine? Yes. Don't do that another time. Kom. Det er lige meget. Kom, Chen. Are we late? Yes, we are late. And it's perfect. Hej, hej. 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 Jeppe K. Fanden bliver du af, når jeg har ventet en halv time? Hold kæft, hvor jeg er glad for, at det ikke er mig. Men så har du også haft tid til lige at se området, og hvad er det for en bygning? Fed dør og lækre kællinger, der også, hvis det er det, du lige vil slange den op i. Hvad er du på udkig efter? Det er en lejlighed, som er der. Hej. Hej, hej. Det er uheldigt, at hende er pinpointet som en lækker kælling af hans datter. Men det er ikke noget, jeg ikke kan rette op på. God pige, det der. Ja. Det tænker jeg, det er sådan en, der godt kunne blive statsminister eller et eller andet, ikke? Ja. Jeg kan mærke, at alt det kokain, jeg tog i går, det kommer til gode nu. Tilbage i København skal Jeppe Kaufmann til at lave en dobbelt fremvisning. På den ene side er der faren, der gerne vil have en lejlighed til sin datter, der ligger stille og roligt i området, hvor hun har tid til at fordybe sig i noget studie. På den anden side der har vi datteren, som gerne vil have en lejlighed, hvor der er gang i gaden og et sted, hvor hun kan få en masse pik. Blandt andet min. Det er herskab. Det er lige til at få stiv pik af. Eller fisse. Lad os se på det. Jeppe tænker hurtigt og vælger at vise faren og datteren lejligheden en af gangen. Ja, der bor kun piger i ejendommen. Oh. Ja, det er rent kloster. Der er masser af pikke, der står og banker på døren hver fredag. Er det sikkert derovre? Er det sikkert at gå om aftenen? Ja, i parken? Ja. Kriminalitet? 0%. Det var ikke meget. Nej, det er det laveste. Ja. Walk-in closet. Så ligger du her. Forstår du, hvad jeg mener? Det er køkkenet. Det er lidt småt. Ja, det bliver større. Du kan banke tre vægge ned. Køkken hele vejen hen. Ovenpå, der har de lavet næsten en hel fodboldbane. Okay, kan jeg se det? Nej. Det er det her sted, du vil have. Forstår du, hvad jeg mener? Jeppe K. vil have boet i den her. Hvad er der der nu? Bagtrap. Den sidder jo lidt mærkeligt i forhold til køkkenet. Sidder åndssvagt. Vi rykker den. Det ligner. Det er Københavns reneste drikkevand, der er i den her ejendom. Jen, can you serve him some water? Det er rent, det der, ikke? Din far, han har sådan en serviet. Han har noget OCD. Han er lidt bakterieforskrækket. Det skal han sgu ikke. Det vil jeg gerne hjælpe ham af med. Om Jeppe får hjulpet faren af med sit OCD, ser vi på senere. Det, vi overvejer nu, er ikke bare et salg til to forskellige typer kunder. Hej, hej. Jeg har en behandlingsmetode, som jeg kalder for fuckerterapi. Har I tænkt lidt? Jo, altså, vi er meget interesserede. Jeg vil også godt give et bud. Men vi skal lige hjem en gang, og lige kigge på det hele, og på nogle tal og sådan noget, og så... Fy for satan, hvad laver du, mand? Du er da sindssyg. Jeg hjælper dig. Jeg stikker to fingre i munden på ham. Fy for satan, du hjælper mig. Der er ikke en skid ved at stikke fingrene i munden på mig. Man skal se frygten i øjnene, før at man kan komme videre. Kom, kom lige ind. Vi er gået. Fuldstændig ligegyldigt. Jen, party time! Jeg har sparet ham for en masse penge i psykologhjælp. Dance, Jen! Can you do Gangnam Style for me? Han skal bare være glad for, at jeg ikke har haft to fingre op i fissen på en statter, inden jeg gjorde det. Oppen Gangnam Style! Yeah!